Velkommen til denne omgang chart og tanker video per børsluk fredag den 4.4.2014. Hej Frequency Trading og Algoritme Trading på Nasdaq UMX, Kalle Fakta, Sverige. Det er et klip, jeg har fundet og lagt ud på nettet. Det er tilbage i december 2011, at svensk TV4 bragte denne udsendelse. Grunden til det er, at i den forgangne uge fik vi så en masse palaver omkring high frequency trading og frontrunning. På baggrund af, at stjerneforfatteren Michael Lewis nu er tilbage med en ny bog om Wall Street. Den handler så om de her high-tech rovdyr og hvordan de blandt andet udnytter aktiemarkederne. Det er så 4 år efter, at han sidst var på banen med en number one bestseller, The Big Short, som jo handlede om, hvordan man havde shortet boligmarkedet sønder og sammen, og ja, så fik vi jo så en finanskrise, subprime-krise, og det var der jo så blandt andet nogen, Goldman Sachs og en Paulson, som tjente milliarder på. Men lad os kaste os over det amerikanske S&P 500. Og så har vi så her et 30 minutters chart. Prøv en gang at lægge mærke til, hvordan man hver dag inden for den første time har markeret kurserne gevaldigt op. Vi har så her en stribe af dem. Lang grøn candle, lang grøn candle, lang grøn candle. Og så begynder de ellers at skifte lidt karakter, det vil sige, at de bliver mindre og mindre. Og så får vi så ellers en ny all time high intraday. Her lidt op og ned, og derfra, ja, så kendte kurserne kun en retning ned. Finder lige support nede ved 61,8 på FIB'en. Bouncer lidt, slår os på halvvejs, og så lukker vi her i 1865,09. Skifter vi om til dagschartet på S&P 500, så kan vi jo se, at fredagen resulterede i en grim rød nedcandle. Den er så ikke rød her, men det bliver den, så snart vi tager hul på handlen mandag. Altså en candle, som bragte os tilbage på samme niveau som for en 4-5 handelsdage siden. Så det vil sige, opsætte en ny all-time high, en optur drevet af faldende volumen, det vil sige faldende aktivitet dag efter dag efter dag, og måske i virkeligheden skudt godt i gang af, at Fed-direktøren Janet Yellen jo lige mente, at det var på sin plads på marts måneds sidste handelsdag at berolige markedet og forklare lidt om, at det hun havde sagt i forbindelse med FOMC-meetingen, det var ikke helt det, hun mente. Om det var det, der stod i hendes manuskript, det kan man jo så spekulere lidt over. I hvert fald kunne hun ikke lide, at markedet faldt tilbage på hendes meddelelse, så ud og berolige markederne. Som sagt, en ny all-time high, også med look, og den har vi jo så her. Kigger vi ned på MACD'en, ja, men altså, så har vi jo noget, der kunne lige en faldende linje på sin plads her, så det vil sige en divergens. 160 candle, og vi kan jo så gøre det, at vi tager 160 candle her på weekly chartet, hvor vi har stigende toppe på kursen, men faldende toppe på MACD'en. En trend kanal, som har ligget der i ganske lang tid, og den var vi sandelig lige oppe og tagge her. Fredag bliver sendt tilbage og får noget af det, der minder om en shooting star på weekly chartet. Vores rising wedge er stadigvæk intakt, og der skal man jo nok holde øje med, om vi får brudt bundlinjen, det vil sige den linje, der løber her, og så ellers være forsigtig med at åbne nye long positioner i markedet, stram op på stops. Herhjemme fik vi jo så et længe ventet split i AP Møller Mærsk aktien. Det vil sige, at man kunne tage kursen, lukke kursen om torsdagen, og så ellers dele den med 5. Det var det, der svarede til et 1-5
aktiesplit. Læs op på, hvorfor og hvordan det egentlig foregik. Men sandheden er den, at AP Møller-aktien jo så falder ned til omkring de 13.250 kroner. Nogle finder så, at nu er aktien billig, fordi nu koster den jo ikke 65.000, men 13.000 kroner. Og det er i virkeligheden noget værre vås, for den er hverken blevet dyrere eller billigere eller noget som helst. Den koster nu bare 13.000 kroner i stedet for 65.000 kroner. Men der skal som sagt 5 styks til, før man besidder den samme ejerandel i selskabet. Det gør jo selvfølgelig, at nogle charts bliver lidt rodet at lave TA på, hvis ikke man har fået det her split med. Daily chartet ligner en triple top, en klassisk en af slagsen. Vi kan tage den her op fra. Og så kan vi se, at vi lige præcis startede festen oppe på linjen, og så faldt vi så ellers ned. Vil man finde en trend linje, så kan man jo gøre det, at man trækker den dernede fra, forbinder den med bunden der omkring. Måske justere lidt på den, se, jamen vi skal have noget lukværk med her, så skal den nok ligge der omkring. Så en stop på en AP Møller B aktie her nede omkring. Ugechartet ser så ud på denne vis, så kan man gøre det, at man går helt her tilbage, tager så en trendlinje her, og så er der jo et pænt stykke ned til, hvor ens stop skulle ligge. Når vi nu ser på det her chart, så er der jo en anden ting, vi lige kan lægge mærke til, det er, at vi kunne rent faktisk gå herfra, lidt tilbage i tid, passer lidt med noget bundværk herover omkring, så lad os bare justere den op, så den lige fanger dem, træk den lidt ud i fremtiden, sådan her, så har vi så her en klassisk ascending triangle. Måleredskaberne på sådan en ville være det her, en målepind hen til breakoutet, og så kan vi jo så se her, at vi opfyldte target på en ascending triangle og som en lille smule mere. Vi har på weekly en masse horn på, så vær forsigtig med at bulle ind i dette instrument. Et område hernede omkring ville måske være mere rigtigt som entry punkt. Det vil sige, vil man have AP Møller i depotet, hvorfor så ligge at købe heroppe, hvor vi har noget, der ligner en top. Sæt pengene til siden, spar op, så kan man jo vælge at købe en post hernede omkring. Og ellers, hvis man er rigtig, rigtig tålmodig, så sidder man, venter på, at vi kommer ned til det område, der ligger her tilbage. Det har så også lige noget support her. Eller sågar helt hernede, det vil sige ned omkring 9.500 kroner. Og dette var så alt fra C. Hjort over and out.